For 70 børn og unge er sommerferie ensbetydende med gensyn med gamle venner og skabelse af nye venskaber. Det handler om landslejr for børn og unge, der går i skole og skolefritidsordninger rundt om i landet, og i år foregår det i Spjald i Vestjylland. For at få venner, hygge sig, af sociale grunde. Døværden er jo meget lille, og så dejligt at være sammen, og så lærer vi også hinanden at kende. For at møde sine venner et par gange om året. Det er sjovt. Så lærer man også hinanden at kende. Børnene oplever en uge med aktiviteter og succeser gennem mødet med andre børn. Det er uhyggeligt, det er sjovt, vi konkurrerer med hinanden, og så får vi gode venner. Man får nye venner, når man kommer her. Man sluder, dyrker sport og mange andre ting. Nogle børn er bedst til at mødes med andre gennem aktiviteter, måske gennem konkurrencer eller spil. Andre børn vil hellere mødes og kun snakke og hygge. Så laver vi det på den her måde med forskellige muligheder. Vi har prøvet rigtig mange ting. Vi har kørt på 4 hjul og motorcykel, senere skal vi køre traktor, og så skal vi også have lidt viden om området her. Vi har forskellige muligheder, hvor I kan prøve at lege med. Ja, det er godt. Ja. Jeps, så skal jeg prøve at stikke fingeren ind. Prøv at se her. Bliver den ikke? Nej, den bliver ikke. Jeg skal prøve at stikke fingeren ind. Det tager I. Tager hvad? Nej. Hvor gammel skal den være, man kan lave med? 2 år. Hvor gammel? Den er 3 timer. Kender. Det har jeg ikke prøvet før. Det er lidt ulækkert. Det er vigtigt, at vi skal prøve at smage noget, som der bliver malket af nu her. Og så skal vi prøve at smage det om 3 timer. Så er det så frisk, som det kan være. Jeg tror, at mange af de døve og hørehæmmede børn, at de senere i livet, ja, måske hvis de begynder på Nyborgskolen, ja, så vil de måske føle det som en mere tryg oplevelse, fordi de kender mange af de andre børn på forhånd. Jeg løber, så holder jeg øje, okay? Den her leg, den hedder fangflaget. Vi er 2 hold, de gule og de røde. Og vi har de her bånd på. Hvis de bliver taget, så dør man. Så bliver man taget til fange, og hvad hedder det? Hvad? Yes. Der så i systemet. Der er et hold her og et der. Og de der er flest bånd, de vinder. Vi slås mod hinanden. Hov. Jeg faldt, fordi Christian ville prøve at fange mig. Så prøvede jeg at flygte. Der er han. Au, det gør helt vildt ondt. Et, 2. Det står 1-2, så vi vinder. Husk at holde fast. Du skal lige huske den her. Fra 3,
Hey, altså. Hallo. Du skal lige passe på, når du kører derovre, ikke? Hey. Lad mig prøve. Skal jeg hjælpe dig? Smager ligesom normal mælk. Sådan. Nu der før. Hvad med dig? Det smager mælk. Nej, jeg har smagt mange gange. Jo, der har der været tid til at sludre sammen i pauserne. Men vi er ellers aktive hele dagen. Så vi er totalt flade. Så det er godt med lidt pauser ind imellem. Hallo? Er I klar? Idiot, det er for langsomt. Du er fåret. Du er død. Er I klar? Og du er ude. Au. Hvis man sluder sammen, rejser og besøger hinanden, så tror jeg, at de vil få meget ud af fremtidige lejre. Ja, det tror jeg også er et godt udbytte. Landslejren bliver afholdt hvert andet år,